Hej, jeg er Malte fra løbeshop.dk, og i den her video, der vil jeg anmelde Mizuno Wave Horizon 6. En rigtig god og komfortabel stabilitetsløbesko til dig, der har brug for lidt ekstra støtte på din løbetur. Og det her, det har været en rigtig positiv overraskelse. Mizuno er kendt for at være en lille smule konservativ, når det kommer til løbesko. Du får ikke de allernyeste teknologier, eller de er heller ikke først med den første vilde supersko. Du får til gengæld utrolig høj kvalitet. Du får en løbesko, man kan stole på, og du får en løbesko, man kan stole på i mange kilometer. Man må også gå på kompromis med nogle ting. Den her sko, der er kompromiset vægten. Vi kan lige så godt snakke om den store elefant i rummet. Den vejer 334 gram i sample size, og i min størrelse, der vejer den over 400 gram. Og det er i mig væk en del på dagens løbeskomarked. Dog vil jeg sige, at den overhovedet ikke føles lige så tung, når man løber med den. Det er ikke nogen ræssko eller den letteste sko på markedet, men den føles slet ikke lige så tung, som den i virkeligheden er. Og det er jo ret positivt. Skoen er til dig, der har brug for ekstra komfort, støtte og stabilitet. Det er en stabilitetssko fra Mizuno, og det ses blandt andet på deres skummateriale her, som er deres klassiske Wave-teknologi, der ligesom bølger sig afsted. Det er to typer skum, der i en bølgeform er med til at skabe fremdrift og også noget bounce. Bølgerne her er lidt mindre, end de er på indersiden, hvor de er noget større, som er med til ligesom at give den her stabilitet. Derudover så går ydersålen også op på indersiden af foden her, som også er med til at skabe noget stabilitet. Overdelen er lavet de her bølger, som passer til navnet Mizuno Wave. De kan give sig sideværs, det vil sige, at meshen er en lille smule strækbar, og du har lidt ekstra plads i forfoden, hvis du har brug for det. De kan ikke give sig den anden vej, så du kommer ikke til at ryge frem i skoen. Det skal du ikke være bekymret for. Men som man kan se, så er bølgerne her lidt mere tykke og faste her på indersiden af skoen, og det er også med til at skabe noget stabilitet i den her løbesko. Mizuno kalder selv skummet i den her sko for ultra blødt og bouncy. Og det er jeg ikke nødvendigvis helt enig med dem i. Jeg synes, det er en rigtig dejlig skum, men jeg synes ikke, den er ultra blød og bouncy. Jeg synes, den er relativt fast. Noget, der derimod er blødt og bouncy, det er den Energy Core, som de har lagt den røde plade herinde, eller den røde mellemsålsmateriale, som ligger inde i skoen mellem de her skumtyper, som er med til at gøre, at din landing bliver blød, men skummet, der er udenom, det skaber stadig den her stabilitet. Så du får en blød landing, men omringet af stabilitet, og det er rigtig fedt. Det her, det er en meget alsidig sko, og hvis du kun skal have én løbesko og har brug for den her støtte og stabilitet, så er Mizuno Wave Horizon 6 helt sikkert et oplagt valg. Den kan rigtig mange ting og kan bruges til lidt af det hele og er en rigtig god løbesko, hvis du kun skal have én sko. Hvis du skal have flere løbesko, så vil jeg bruge den her som en mængdetræningssko til de lange, rolige ture og også bare til dine joggeture. Det er ikke en temposko. Jeg prøvede at svinge den op i noget lidt højere hastighed, og det kan den godt. Det er ikke fordi, den er fuldstændig umulig til det. Den her lidt fastere skum, som jeg synes det er, er med til at gøre, at dit afsæt bliver rimelig fint, og der er også noget fart i den. Men den er tung, og det er ikke en ræssko eller en intervalsko som sådan. Derimod en rigtig god, solid mængdetræner. Og det her, det er, undskyld mig udtrykket, en no bullshit sko. Du får ikke nogen nye plader, du får ikke nogen vilde teknologier, men til gengæld så får du en super stabil, støttende, komfortabel løbesko, der er alsidig og kan bruges til lidt af hvert, og som er super behagelig at have på, sidder godt på foden, super flot. I det hele taget bare en rigtig solid, god kvalitets løbesko. Mizuno Wave Horizon 6, køb den hos løbeshop.dk.